Der er interview i forbindelse med det kommende valg, interviewer Thomas Medom om hans 4 år som social- og beskæftigelsesrådmand i Aarhus, mener han, at der nuværende og kommende store landsbyer alligevel kan komme ind under kommunens status som frikommune. Der er nogen, der siger, at når nu Aarhus er frikommune, om man kunne så forestille sig, at det var kommunen, der stod for hele visiteringen derude til. Kan det lade sig godt? Altså, det ligger ikke umiddelbart i det, der ligger i frikommuneansøgning. Så jeg synes, det handler i høj grad om, at Østjysk Bolig er meget klar, når de får sendt deres boligtilbud ud. Om at nu kan man, er der en plads i herude, hvad er det faktisk for et tilbud, man kommer ind i? Og at man også har nogle forventninger for, hvad det er, man har at bidrage med, når man så siger ja til en plads ude i Storbylandsbyen. Nu er der tale om Storbylandsby nummer 2, måske endda også nummer 3. Ja. Hvilken erfaring har I gjort med hensyn til Storbylandsby nu på Marielystvangen, som I kan bruge fremover? Ja, vi har både nogle gode erfaringer og også nogle mindre gode erfaringer, end vi skal lære. Tanken med Storbylandsbyen er jo, at vi skal gøre noget ved boligproblemet. Aarhus' største sociale problem, det er manglen på billige boliger. Det er både hjemløse, det er unge studerende, det er flygtninge, det er alle mulige forskellige grupper, der er presset af, det er svært at finde en billig bolig. Og derfor prøvede vi jo den gamle drøm, som nogle mennesker arbejder med, at bygge en storbylandsby, hvor man tager nogle boliger til hjemløse, det der også bliver kaldt for skæve boliger, og så rykker dem sammen med nogle helt almindelige almene boliger. Hvad nu, hvis vi tager 20 af hver slags boliger, ansætter en social vicevært, og så ser, om de her folk faktisk kan få det til at fungere? Den sociale vicevært kommer jo i spil til den sent i forløbet. Ja, det var noget af det. I starten var det et forsøg på, om man faktisk kunne få det til at fungere i sig selv. Og det kunne vi ret tidligt se, efter vi så var kommet i gang, at der er simpelthen brug for en social vicevært. Noget af det, der har været udfordringen, noget af det gode derude, lad os starte med det. Altså, det er jo bare, at der faktisk er rigtig mange, der har fastholdt bolig af de hjemløse. Der er ikke et kæmpe tilbagefald, ligesom der er, hvis vi bare finder en helt almindelig almen bolig til en hjemløs eller en helt almindelig privat lejerbolig, så er der faktisk væsentligt flere, som ser ud til at få et almindeligt liv. Det er jo i sig selv rigtig, rigtig godt. Der er også masser af gode eksempler på, at man får noget med hinanden at gøre derude. Så har der så også været erfaringer i noget af perioden, at nogle af dem fra den almindelige venteliste, dem der skulle være de stærke derude, faktisk også har vist sig at være socialt udsatte, som bare har fået den almindelige bolig. Og det har så betydet, at balancen i perioder har været lidt for skæv derude. Så det er noget af det, vi lærer til det næste projekt, som vi bygger ned omkring Journalisthøjskolen. Det er at prøve at få lov til os sammen med, det er så boligforeningen, der skal have lov til i lidt højere grad at vælge, hvem det er, der skal hen og bo der. At det ikke bare skal være sådan den almindelige rækkefølge på ventelisten. Det kræver noget frikommune og noget lovgivning og sådan noget, som vi måske kan få lov til, måske kan vi ikke, men det arbejder vi på lige nu. Vi har lavet, indtil vi har lavet 4 programmer om Storbylandsbyen. Vi havde blandt andet et program, hvor direktøren for Østjysk Bolig, Allan Søstrøm, var i studiet, hvor han fortalte om, jamen altså, de har jo visse regler. Mm. Når nogen søger, så deres nummer, der er afgørende igennem boligforeningen. Så han mente ikke, det kunne, altså, det var måden at gøre på, det kunne han ikke se, at det kunne laves på den der måde. Nej, men så er det godt, at jeg nogle gange er lidt mere kreativ end Allan er, selvom han er en rigtig god samarbejdspartner. Og vi er frikommune lige nu på boligområdet. Og det betyder altså, at vi har lejlighed til, at nogle af de regler, der gælder i vores samfund på boligområdet, må vi gerne få lov til at se bort fra. Hvis bare vi får tilladelse af ministeriet fra det, så kan vi faktisk godt gå ud over loven. Og her har vi en sag, hvor boligforeningen er enige, hvor kommunen er enige, og de gamle beboere i Storbylandsbyen er enige om, at det faktisk skulle være hensigtsmæssigt. Og når vi har sådan en treenighed, så er der en god chance for, at vi godt kan få lov til det. Men når du selv er inde på unge hjemløse, så er huslejen en væsentlig del. Mm. Og med en husleje på omkring 4.000 plus på brug ude i Storbylandsby 1. Og man siger, at en ung kontanthjælpsmodtager, der må det helst ikke være meget mere end på 2.000. Der er jo en væsentlig forskel. Så det er heller ikke et sted, som kan være meningen for unge hjemløse. Man kan sige, at udfordringen i Aarhus er, at lige meget hvad vi gør, så kan vi jo ikke sætte markedskræfterne fuldstændig ud af spil. Det er simpelthen umuligt for os at få huslejen ret meget længere ned end det der. Og på Storbylandsbyen er jo en af de steder, hvor vi har gjort allermest for det. Fordi vi har virkelig gjort meget på at faktisk gå en lille smule på kompromis med nogle af bygningerne derude. At vi har valgt de billigst mulige byggematerialer. Og det er jo heller ikke optimalt at skulle gøre det, hver gang vi bygger, at det skal være dårlig kvalitet. Fordi så kommer der alle mulige udgifter efter få år, og så bliver huslejen alligevel høj. Så det er en svær balancegang. Det vi kan gøre, det er, at vi kan
bygge rigtig, rigtig meget af de almene boliger, så er markedskræfterne ikke helt så hårde ved at presse huslejen op på det private, og så bliver grundpriserne ikke så høje, og så bliver huslejen heller ikke så høj. Så har vi fået en mulighed for at give et huslejetilskud også under det her frikommuneforsøg, som jeg talte om før. Og det kan også hjælpe for nogen. Som permanent ordning, så bliver det simpelthen for dyrt, hvis vi skal til at betale menneskers husleje for alle dem, der er hjemløse. Men for nogen, der er det helt sikkert meningsfyldt, og det har vi også fået sat penge af til at gøre for nogen nu. Når et studieår begynder, så er der mangel på boliger til studerende. Det vil sige, at der bliver sat barakker op og container op indrettet, som de kan bruge til at begynde med. Hvad sker der med dem efterfølgende? Kunne de flyttes et andet sted hen og så bruges til de unge hjemløse, som desværre bliver flere og flere? Vi har ikke været interesseret i de container, der står nede ved, nede ved godsbanen, fordi huslejen simpelthen er mega høj dernede, og at man ikke kan kunne leje dem i en ret lang periode. Så det er noget lappeløsning. Men vi arbejder med andre af den slags løsninger, hvor vi gør det sammen med blandt andet projekt udenfor, som arbejder både med nogen, der kan flytte, som er mobilboliger, og som der også har et selv, altså hvor man selv er med til at bygge det. Nogle kan meget håndværksmæssigt, andre kan mindre, men kan stadigvæk godt være med til at bestemme, hvordan det skal se ud, så man også får et større ejerskab til boligen, og måske holde lidt mere af den, hvis man selv har været med til at bestemme over, hvordan den skal se ud. Så vi har noget på vej, som bliver væsentligt pænere, væsentligt mere mobilt, og formentlig også billigere i husleje, end de der container, der bliver banket op nede ved godsbanen ved studiestart. Kim Kromand, som er involveret i projekt, udenfor at fortælle dem om de huse, og vi så en prototype på det til Riesing Aktivisme her for nylig nede i Sydhavnen. Hvor han fortalte om, at det var jo så fleksibelt, at det kunne stilles op på et par dage, hvis det skulle være, og huslejen ville være omkring de der, måske helt ned til omkring 1.500. Om måneden. Og så snakker man jo om, at så er det jo egentlig bare et spørgsmål om at komme i gang, eller hvad? Ja, det er, altså, der er stadigvæk enkelte blokeringer, som vi knokler med at få fjernet, både i ministerier og i egen forvaltning og andre steder også. Men det skal vi nok få løst, og så skal vi nok få nogle af dem op. Den store ting, man skal huske i forhold til boligmangel, det er, at det, for mange er det ikke kun boligen, der mangler. Der er det altså også hjælpen rundt omkring, at der kommer nogen og besøger en, der kommer og får en ud af sengen en gang imellem, eller lige sørger for at huske på, at man skal have vasket op eller ryddet op en gang imellem, så det ikke forslummer helt. For nogle er det psykologen, samtalen eller hvad det kan være. Det er sjældent for vores unge hjemløse, at det kun er boligen, der mangler. Så vi skal passe på med kun at fokusere på boligen, men boligen er en meget væsentlig del af det. Så det vi laver nu sammen med projekt udenfor, det de gør, det er et rigtig, rigtig vigtigt bidrag. Hvilke resultater er du mest glad for, du har været med til? Altså noget af det, jeg er allermest stolt af, det er, at Aarhus Kommune har fået den mest udbyggede ordning med gratis psykologhjælp til unge mennesker. Vi lever i et konkurrencesamfund og et land, hvor der bare er fuld fart på. Rigtig mange klarer sig godt. Men der er også bare flere og flere mennesker, der får ondt i livet. Der bliver psykisk sårbare, får psykisk sygdomme, klapper ned med stress. Og det har vi altså bare ikke været gode nok til at håndtere som samfund. Så det, at vi har fået en ordning, hvor der nu kan man kan komme ind fra gaden, få hjælp med det samme. Der er en professionel psykolog, der er ikke ventelister. Det har altså hjulpet rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker. Og det var sådan en politisk kamp, jeg skulle kæmpe for at få det hjem og samle pengene til det, og også bagefter have ansvaret for at bygge tilbuddet op. Og det gælder jo så unge op til 25 år. Ja, vi har faktisk udvidet det op til 28 nu. 28. Hvor mange samtaler er det? Fem, eller altså, er det sådan, der nu er nødvendigt? Ja, det ser vi. Altså, med de nye penge, vi har afsat, kan det også blive lidt mere end 5 samtaler. Principielt set skulle det jo være alle, hvis det stod til mig, og ikke kun op til 28 år. Fordi man kan også have meget få penge, når man er 29 eller 30. Men det er et skridt på vejen, og det er måske også der forskellen på os og på partier længere ude på venstrefløjen, er, at vi arbejder med små skridt i den rigtige retning, og vi gerne vil ind og være med til at tage ansvaret. Så det her, det er et tilbud, som de unge i hvert fald selv siger, det hjælper os. Vi får det bedre. Vi får bedre mentalt helbred, som det hedder på fagsprog. Nu kom du selv ind på det med psykiatrien. Psykiatrilisten er jo ny, og den består jo primært af ansatte inden for psykiatrien. En stor del fra Risskov. Og en af grundene til, at de laver den liste og stiller op, det er, at de mener ikke, at psykiatrien den klarer sig ret godt. Det er jo selvfølgelig et spørgsmål om regionen, og det er dem, der står for hospitalerne. Men det er jo også et spørgsmål om kommunen, fordi det er jo også distriktspsykiatrien, der spiller ind.
De siger, at der ikke er et ret godt sammenhold med, eller samarbejde med psykiatrien, lokalpsykiatrien, altså Aarhus Kommune. Mm. Det seneste eksempel, det er fra weekenden, hvor det kommer frem med den 22-årige Jonathan Heidi. Ja, 25 Becker, var han. Ja, som bliver udskrevet til gaden i august. Mm. Og 48 timer efter, så tager han livet af sig selv ude på Helgenæs. Der er åbenbart en del, der bliver udskrevet til gaden. Altså Peter Møller Andersen, som er overlæge derude, og er en af frontfigurerne i psykiatrilisten, snakker om, det er helt op til 30% af unge, som er udskrevet til gaden. Mm. Er det godt? Det er fuldstændig tragisk, når der er en ung mand, der går bort på den her måde. Det er meningsløst at skulle afslutte sit liv for tidligt, og når en af Peter Møller Andersens kollegaer har lavet en fejlvurdering og ikke fået informeret os om det, så bliver det selvfølgelig endnu mere tragisk, hvis det er det, der har været på spil. Vi kan i hvert fald se, at der er problemer i den samarbejdsrelation, som også handler om mere end bare, at der ikke er pladser nok det ene sted og det andet sted. Men der er grundlæggende brug for at prioritere psykiatrien, både i regionen og i kommunen. Og det er også det, jeg har stillet mig i spidsen for med psykiatriens hus, der skal bygges. Vi kommer til at bygge en hel del nye pladser til både nogle af dem med selvskadende ansvar, dem med angst og dem med ADHD får også en hel del nye pladser. Og så vil vi gerne arbejde med udskrivningskoordinatorer, har vi aftalt med regionen, i forhold til nogle af dem, som står og er svingdørspatienter og ryger ud og ind, at der skal faktisk være nogen, der følger i hånden. Jeg kan ikke genkende tallene på, at der er så mange, der bliver udskrevet til gaden, men det er rigtigt, at der er pres på kapaciteten, både i region og i kommune, og der er brug for pladser. Og det synes jeg både, man skal tage alvorligt i regionen, jeg synes, vi skal gøre det i kommunen, og jeg synes i høj grad også, at Folketinget skal have samme ambitionsniveau for vores psykiatri, som vi har for resten af vores sundhedsvæsen. Så hvad kan I gøre bedre? Altså, hvis der bliver udskrevet en ung mand, som er selvmordstruet, så har der et tilbud, så er der nogen, der tager sig af ham. Så finder vi et tilbud. Men det er jo rigtigt, at hvis man ikke fortæller det at til kommunen i første omgang, at der er en, der bliver udskrevet, så er det svært at gøre noget. Eller hvis man ikke har et akut behov, altså, så tager det også længere tid. Så lige nu er der jo også en situation, hvor der er så meget pres på hos regionen, at der er nogen, der bliver udskrevet tidligt, og der er så meget pres på ved kommunen, fordi så mange flere mennesker får psykisk sygdom, at det også tager længere tid at finde et tilbud. Også fordi vi nogle gange ikke først skal til at finde ud af, hvad er det så for et tilbud, der er brug for, fordi de kommer så hurtigt ud. Og den erkendelse er begge steder hos regionen og hos kommunen, at der altså er behov for, at vi gør mere, både på sengepladser og på antal pladser i socialpsykiatrien. Jeg har fået afsat en hel del penge til det, og håber, at der er endnu flere, der kaster sig ind i den kamp også, fordi det er der fuldstændig, jeg er fuldstændig enig i, at det er uværdigt og forkert, at hvis det er psyken, der knækker, så har vi et helt andet serviceniveau, end hvis det er benet, der brænger. Og det er vi altså nødt til at hæve vores ambitionsniveau. Jeg vil sige, vi har 5.500 mennesker i Aarhus, der får hjælp fra vores afdeling for socialt udsatte og voksne. Vi bruger 500 millioner på det om året, så man skal også passe på i det her, man får tegnet et billede af, at der ikke er nogen, der får hjælp, og at alting sejler, og at der er et halvt års venteliste. Det er simpelthen i modstrid med sandheden. Men vi kan gøre det bedre. Thomas Medum, du skal til at ind og fortælle om deltagerbudgetter lige om et øjeblik. Hvad går det ud på? Deltagerbudgetter handler om, at vi flytter noget af den magt og indflydelse, som er hos embedsmændene og hos byrådene, ud til folk. Så de penge, som byråderne eller Folketinget eller embedsmænd fordeler, det bliver i stedet for dem, der møder op, der selv fordeler dem. Så det er grundideen i deltagerbudgetter. Hvor stor er det grundbeløb? Jamen, det er jo forskelligt. Vi har haft 37 forløb med deltagerbudgetter, lige fra nogle meget små nogle, hvor man får ganske få penge, og også op til nogle væsentligt større nogle, hvor det er millionbeløb, der har været i spil, så det kan skrue sammen på mange måder. Det, der bliver knyttet op på den festival, der er hernede, der vil det være 200.000 kroner, der er i spil. Og hvad kræver det for at få del i de penge? Jamen, grundideen er, at det skal være super simpelt. Så hvis bare man har en idé, og man kan finde ud af at præsentere den enten ved at skrive det, eller holde en lille bod, hvor man præsenterer det med at stå og fortælle om det, så
er det nok. Så det skal være så nemt og så ubureaukratisk som muligt. Det er en af grundtankerne, at vi skal have fat i nogle af de mennesker, der ikke gider de lange høringsfrister og støvede møder og den lange vej ind til indflydelsen, men først og fremmest bare optaget af, at der skal gøres noget og ske noget. Det har været nogle af de forløb, vi har lavet. Kunne du komme med et eksempel på, hvad du kunne tænke dig, der kunne blive til noget? Jamen, det er jo fuldstændig op til dem, der kommer. Jeg har selvfølgelig en kærlighed for socialområdet og for, at der kan blive bygget bro over til nogle af de andre miljøer i byen. Det er jo noget af det, der også sker, når vi bare sætter en overskrift og et beløb af, så er det, at der møder kræfter fra alle mulige forskellige områder. Så jeg synes, det kunne være spændende, hvis der var nogle virksomhedsejere, der lavede noget med nogle hjemløse eller nogle flygtninge, der lavede sammen med nogle kreative miljøer, eller hvad man kunne forestille sig. Ideen er opstået i Sydamerika for mange år siden. Jeg stødte på det dengang, jeg var langhåret og havde dreadlocks og piercing og rejste rundt i verden og var meget mere venstreorienteret end jeg er nu. Og vi på et tidspunkt var holdt op med at, eller var træt af at være imod alting og kun demonstrere. Og i nogle af alle de der sociale bevægelser, der var dengang, der fik man også lyst til at skabe noget. Og der opstod ideen om deltagerbudgetter, som er en form, hvor man tager nogle penge, det er det ofte, og så lægger man dem ud til direkte afstemning blandt et lokalt samfund, eller nogle interessegrupper, eller en by. Thomas Medum fortæller også om, hvad han er glad for at have fået gennemført, og ikke mindst, hvad han fortryder i sin tid som rådmand. Hvor mange timer om ugen er din arbejdsuge på? Ja, den er mellem 60 og 70 timer, min arbejdsuge. Der er jo noget fleksibilitet i det, så jeg nogle gange kan lave nogle lange morgener derhjemme med ungerne. Ellers er det rigtig ofte aftenmøder og weekendrejser. Så der er meget arbejde, men det er også meningsfyldt arbejde og spændende arbejde. Du er rådmand for social og beskæftigelse. Mm. Jeg har hørt dig flere gange sige, at din interesse for sociale forhold, især måske blandt udsatte, det er en ballast, du har hjemmefra. Det er også rigtigt. Må jeg høre lidt mere? Ja, altså jeg flyttede jo først til Herning, da jeg skulle til at studere som 19-årig, og droppede jo ud af studier. Og tog ikke den lige vej, men der havde jeg min opvækst i Herning, i Hammerum mellem Herning og Ikast. Og der var arbejdet min mor på et tidspunkt på en varmestue inde i Herning, hvor jeg kom derinde og oplevede, hvordan det var at være hjemløs for første gang. Jeg hjalp til derinde og serverede mad og snakkede med nogle af de her unge hjemløse. Og det blev min sociale indignation, der blev vagt ved det. Altså jeg blev provokeret over, at så rigt et land som Danmark ikke kunne behandle unge hjemløse bedre, ikke kunne finde en bolig til dem. Og der gik jeg hjem på det nye internet, var det dengang, og læste partiprogrammer. Jamen, og fandt ud af, at jeg nok var SF'er, eller i hvert fald SF Ungdom, at det var der, jeg skulle melde mig ind. Jeg kan også meget tydeligt huske en oplevelse af, dengang min mor hun mistede sit arbejde. Nogle af de første job, der blev flyttet ud af landets grænser med outsourcing, altså nogle syge arbejdspladser, som blev flyttet til Polen. Hvordan hun så skulle kæmpe for at komme ind på arbejdsmarkedet igen. Og der blev også vagt noget politisk interesse og nysgerrighed for, hvad er det egentlig, der sker, når så mange mennesker pludselig mister sit job på grund af et eller andet, som man egentlig ikke har indflydelse på lokalt. Hvornår flytter du til Aarhus? Jamen det gjorde jeg som 19-årig, og jeg er 37, så kan man selv begynde at regne Aarhus-tallene ud. Så har jeg været væk for at være på højskole et halvt år, men ellers så har jeg boet i Aarhus de sidste små 20 år nu. Du er familiemenneske, gift og har to børn. Mm. Er der nogle perioder, der er mere sure end andre med sådan en lang arbejdsuge? Jamen, der er ingen tvivl om, at når man er i valgkamp, så savner jeg mine unger helt vildt meget. Det gør jeg, og det, sådan er det. Men altså, jeg har heldigvis også tid sammen med mine børn og prioriterer det højt og med min kone. Så jeg pylder ikke. Der er andre mennesker, der også har travle liv og hårde jobs og slet ikke har lige så privilegeret en tilværelse, som man skal ikke kunne af mig. Men derfor der er det da også hårdt en gang imellem. Det tror jeg, det er for alle mennesker, og det er det også for mig. Heldigvis så har jeg nogle rigtig dejlige familier. Eller, nej, jeg har ikke flere familier. Jeg har en rigtig dejlig familie, og de støtter mig og hjælper heldigvis til også at få det til at fungere. Lige nu studerer min kone. Det var dengang, hun var pædagog på fuld tid. Der var det rigtig svært at få det til at hænge sammen. Der er noget mere frihed og fleksibilitet i at være studerende, så vi kan nemmere få familiekabalen til at gå op. Det hjælper lidt på det. Hvis vi går tilbage til valget 2013. Mm. I taber, men I vinder. Enhedslisten vinder, men taber. Altså forstå på den måde, I går fra 3 til 2 mandater, eller medlemmer, og Enhedslisten går fra 2 til 3.
Men I får rådmandsblåsten. Hvad sker der så natten over dagene efter et valg? Ja, det, vi sidder, så låser vi os jo inde på rådhuset, og så forhandler vi, indtil vi har en aftale om, man kan, om hvordan skal posterne fordeles. Og det er jo en del af det der, som måske er, er hvor politik også nogle gange kan være hårdt, og hvor der kan være store følelser på spil. Så det er jo alle mulige forskellige, både matematiske scenarier og alle mulige forskellige udfald, vi sidder og snakker med hinanden om, og, og hvor vi både skal gøre flest mulige tilfredse, men selvfølgelig også gå efter at få mest mulig indflydelse. Og det er klart, at vi går, det der jo så er på spil, når det bliver os, der ikke får, eller der får en rådmandspost, der ikke er Enhedslisten, så er det jo, fordi hvis man skal have sin egen rådmandspost, så skal man jo have 5 mandater. Det siger matematikken, at hvis du skal blive rådmand i Aarhus Kommune som parti, uden at du skal alliere dig med nogen, så skal du have 5 mandater. Det fik Enhedslisten ikke, og det fik vi ikke. Dermed skal vi sidde og alliere os med nogen. Og det er jo så Socialdemokraterne, der har kigget ind i, hvem vil de helst bruge nogle af deres mandater til at gøre til rådmand. Og der har de jo så synes, at vi er en samarbejdspartner, som de nok bedre kan samarbejde med. Enhedslisten har jo traditionelt stået udenfor. Lige så snart der er en beslutning, der bliver en lille smule svært, så vil de hellere have de rene hænder. Og jeg tror, det er derfor, Socialdemokraterne valgte, som de gjorde. Er der nogen ting, du godt kunne have undværet i de 4 år? Jamen, det er der da. Den, der springer mest klar i øjnene for mig, er det forløb, der var omkring nogle forældre, der kom til at betale for deres børn på døgninstitutioner og have forældrebetaling. Og hele forløbet omkring det, hvor jeg i for lang tid stolede på min forvaltningsvurdering af, at det skulle vi gøre i forhold til lovgivningen, og ikke fik udfordret Ankestyrelse og forvaltning hårdt nok. Selvom min grundholdning var, at de her mennesker ikke skulle betale for at have deres børn på døgninstitutionen, så stolede jeg på de vurderinger, og det, der skulle jeg tidligere også have udfordret det. Og det gav et for langt forløb. Man kan sige, at vi endte jo så heldigvis med, at forældrene ikke betaler. Det gør de i alle mulige andre kommuner, så der er stadigvæk en kaotisk retstilstand i vores land på det her område. Men i Aarhus er vi endt det sted, jeg gerne vil være. Men det begyndte jo midt i december 2014, med at der bliver sendt brev ud til de forældre med, at de skal til at betale op til 4.300 kroner om måneden. Ja, fordi dem med meget høje indtægter. Dem med høje indtægter, ja. Men der er jo blandt andet et ægtepar, som så træder frem med 2 handicappede børn, som ikke kan enes på grund af psykisk problemer eller sådan. De kan ikke være i samme rum, hvor de endda overvejer, at kan de være nødt til at bortadoptere det ene. Det blev der også skrevet om dengang, fordi de havde simpelthen ikke råd til at skulle give over 8.000 kroner om måneden. Men ja, det får jo et rimelig langt forløb, fordi der er nogen, der klager til Ankestyrelsen. Vi endte på 0%. I nogle kommuner i landet, der er der næsten op mod 100% i dag, der betaler op mod 4.000 kroner, hvis de har høje indtægter. Jeg har jo opfordret til, at vi får ændret de her regler. Det vil ministeren ikke. Ministeren siger, at Aarhus bryder loven nu og antyder det og vil have forældrebetaling. Det er der en antydning af. Jeg kan så tydeligt høre, at ministeren ikke har tænkt sig at forfølge det her og godt kan se, at man ikke vil kaste ud i slagsmål med mig. Men jeg synes, det er meget bekymrende, at vi har et landspolitisk flertal, som siger, at de synes, der skal være forældrebetaling på døgninstitutioner for handicappede børn. De har så ikke tænkt sig at forfølge, at vi så i Aarhus har valgt at gå imod den her anbefaling. Lige nu der er det jo altså fuldstændig kaotisk retstilstand. Men jeg har tænkt mig at blive ved med at kæmpe til sidste blodstrå, for at man ikke kommer til at betale for at have sine børn på døgninstitutionen. Fordi det ødelægger samarbejdet mellem kommune, mellem døgninstitutionen og mellem forældre, at man en gang om året skal være i den her situation, hvor man skal udstille sit barn til at være dårligst muligt for at kunne få måske slip for betalingen. Så man får sådan nogle rigtig, rigtig dårlige mekanismer, hvor man ikke er sammen omkring samarbejdet. Virkeligheden er bare, at vi har et flertal på Christiansborg, som synes, at det er ret og rimeligt, at man betaler for at have sit barn på døgninstitution, hvor min holdning, og det har jeg heldigvis byrådet bag, også efter den sag, vi har været igennem, og det forløb, vi har været igennem, der har jeg byrådet bag at kæmpe så lang tid, vi kan for at friholde, for at man skal betale for at have sine børn på døgninstitution. Man kan sige, min holdning er, at forældrene ikke skal betale. Ja. Jo. Og det er jeg rigtig glad for, at vi lykkedes med at komme derhen. Og det er også derfor, jeg siger nu, at hvis der er et forløb, jeg synes, der skulle have været anderledes, så var det her. Ja. Men jeg er enig, at jeg synes, det er dybt kaotisk, at vi har den her retstilstand i dag, hvor der er kommuner, blandt andet Aarhus, hvor der ikke er nogen, der betaler, og hvor der er andre kommuner, hvor næsten samtlige forældre betaler for at have deres børn anbragt. Jeg synes bare, man skulle lovgive omkring det her og sige, at man betaler faktisk ikke for at have sit børn på døgninstitution, så kunne vi slippe for at have alle de her behandlinger,
vi er jo stadigvæk forpligtet til en gang om året at genvurdere de her sager, og så ender vi så hver gang ud nu med, at man ikke skal betale. Men det er jo fordi, vi går imod ånden i loven, og i stedet for at gøre, hvad der faktisk er ret og rimeligt. Så nej, det er ikke fornuftigt, at vi har et system, der lægger op til de her evige genbehandlinger, hvor folks private økonomi er på spil, og hvor samarbejdet omkring familierne er på spil. Så det er et grundproblem i vores lovgivning på både socialområdet og beskæftigelsesområdet, at den er så ekstremt detaljeret, som den er. Hvis vi vender blikket mod psykiatrien igen, så var du selv kort inde på den nye aftale, der er kommet mellem regioner og kommuner. Og du var inde på borgernes psykiatrihus i Aarhus, som man begynder i 2018 at undersøge nærmere og så noget, hvor det skal være og hvordan det skal fungere. Så fortæl noget mere om det, fordi det er temmelig tungt stof. Ja, det er det. Altså ideen til at oprette et psykiatriens hus eller borgernes psykiatrihus, den fik jeg fra Silkeborg. Altså i Silkeborg, der har de lavet noget, der minder om det, hvor man har sagt, at nu tager vi nogle pladser fra behandlingspsykiatrien, og så tager vi nogle af kommunens socialpsykiatripladser, så rykker vi den sammen. Vi sørger for at få nogle fra beskæftigelsesafdelingen og fra sundhedsafdelingen, nogle af foreningerne med ind også. Og så har vi et hus, hvor nogle af dem, der sådan er svingdørspatienter frem og tilbage, at de i stedet for kan få hjælp hele vejen rundt. Det er ikke dem, der skal rende fra dør til dør, fra ja, sektor til sektor, kasse til kasse. I stedet for, så hjælper vi hele vejen rundt. Og det var meget inspireret af, efter at have besøgt dem derude nogle gange, og høre, hvor godt det faktisk fungerer. Og kunne se, at i Aarhus, der har vi et problem med, at psykiatrisk hospital er presset, kommunen er presset, og at det ikke altid fører til, der er masser af godt samarbejde, også i psykiatrien, men nogle gange, så går det også galt. Hvad nu, hvis vi prøver at skabe noget udvikling, i stedet for altid at fokusere på det her? Og så foreslog jeg så til Bent Hansen, at vi skulle sætte os i spidsen for at få oprettet et psykiatriens hus i Aarhus også. Og det var han med på, og det lavede vi en aftale om, og nu har vi fået båret økonomien hjem til det, hver især også, så det bliver til virkelighed. Om det så bliver lige præcis den model, de har i Silkeborg, det tror jeg ikke. Jeg tror både, det skal være større og mere ambitiøst, og jeg tror også, vi kan lave en samarbejdsmodel på det, som er mere end bare et fysisk hus. Så det både er et fysisk hus, men også noget, vi udbreder endnu bredere. Så vil jeg gerne have det op på Marseillesborg Centeret. Der er et rigtig, rigtig spændende miljø, hvor region og kommune i forvejen samarbejder, og der er også en masse foreninger og organisationer inden for det her område, som er til stede deroppe. Og så i forhold til sundhed og genoptræning og sådan noget, så er det jo måske det, ja, et af de steder, hvor der er flest dygtige mennesker i hele landet. Så det kunne være en interessant placering at forstå. For det er tanken bag psykiatriens hus, og ja, så er det bare rart at være noget dertil, at vi faktisk begynder at bruge flere penge på psykiatrien. Jeg overtog jo et område, som havde været igennem nogle enorme sparerunder. Det har vi ikke været i den her periode, men vi har heller ikke fået løftet det før i det her budgetforlig. Hvad er din drøm efter valget? Selvfølgelig at blive genvalgt. Og måske endda også gå frem, men med hensyn til rådmandspost, hvis det, I kommer ud i de diskussioner. Ja, først og fremmest er jeg jo i politik, og det lyder måske som en politikers svar, men når jeg bliver ved med at have mit engagement, så er det fordi, at jeg gerne vil have en masse politisk indflydelse, og fordi jeg faktisk tror på, at hvis vi har et velfærdssamfund med nok medarbejdere, hvis vi passer på vores miljø, så er det en rar by at være i. Og det vil jeg knokle for, om det så bliver som almindelig SF-medlem, der ikke sidder i byrådet, eller om det bliver som byrådsmedlem eller rådmand, så vil jeg fortsætte med det. Man har så bare mest indflydelse, hvis man er rådmand, og hvis man er ansvarlig for et stort budget, og derfor vil jeg meget gerne være rådmand igen også. Hvilket område det så skal være? Jeg er rigtig glad for at være der, hvor jeg sidder. Jeg brænder for socialområdet og for beskæftigelsesområdet, og synes, der er masser at gøre i forhold til hjemløshed, i forhold til flygtninge og få dem bedre integreret, selvom det faktisk går ret godt på, især med at få dem i job lige nu. Men jeg kan også godt se mig selv på de andre store velfærdsområder, både på børneområdet, der er jo selv gammel folkeskolelærer, elsker at være, dengang jeg var på ældreområdet, og kan i høj grad se behovet for mere værdighed der også. Så det er de store velfærdsområder, jeg allerhelst vil være på, men først og fremmest så er jeg politiker, ikke kun optaget af et lille område, men ja. Tak skal du have. Velbekomme.